Har I noget imod homoseksuelle? Nej. Homoseksuelle? Jamen er de anderledes end os? Nej. Om jeg har noget imod homoseksuelle? Nej. Jeg har faktisk en ven, der er homo. Nå, hvor gammel er han? 21, ligesom mig. Hvornår sprang han ud som bøsse? Altså han sprang ud som 18-årig, men jeg har hele tiden vidst som 16-årig. Okay. Har du det fint nok med det? Altså så længe jeg ikke ved, eller så længe jeg ved, at han ikke er into me, så synes jeg det er helt okay. Kan I se på en person på gaden, om han eller hun er homoseksuel? Ja, nej. Jo. Ej, kan du se på hans pilgård, at han er homoseksuel? Han får være millionær. Altså, man har ikke lige mødt ham på gaden, vel? Men hvis man mødte ham på gaden, kunne man altid godt se det. For det meste, men ikke nødvendigvis. Nej. Og hvis Det er ikke der kommer en eller anden bøsse sådan hoppende ned ad gaden, så kunne det godt være. Jamen, det er ikke alle bøsser. Okay. Nej, det tror jeg ikke. Man kan i hvert fald ikke se det på dem, jeg kender. Nej, det tror jeg ikke. Altså, jeg tror, dem I tænker på, det er sådan nogle stereotyper. Altså sådan nogle, der var helt overdresset, som det man ser i dagens mand og på Lækker til Love. Altså, bare en helt almindelig homoseksuel, der ikke har noget med tv at gøre, tror jeg ikke. Hvorfor tror I, folk er homofober? Fordi jeg tror, det er sådan... Fordi de er skræmte. Også nok fordi det skal være sådan, som det altid har været. Jeg har egentlig utrolig svært ved at sætte mig ind i det. Men jeg tror måske, det er lidt at man er bange for det ukendte, og det er det jo nok det, man er. Og så måske, at man har lidt en snert af det i sig selv. Altså, at man er bange for det fremmede, selvom det egentlig ikke er så fremmed for en. Kender I nogle personer, der er homoseksuelle? Ja. Nej, det tror jeg ikke. Ja. Altså sådan personligt? Nå, det gør jeg ikke. Altså, jeg kender ikke nogen. Det gør det. Jeg kender flere. I mærker, at de er anderledes end jeres andre hetero-venner? Ja, altså hun bliver anderledes klædt, men personen er ikke. Jo, ved du hvad? Jeg tror, jeg kender faktisk 2. Men det er sådan... Man kan overhovedet ikke se det på deres tøjstil eller deres personlighed, så... Nej, normalt. Nej, de er egentlig sådan meget ligesom mine andre venner. Nej, det er ligesom alle andre kammerater. Jeg kender endda en bøsse. Han er en fantastisk menneske. Så den synes jeg godt om, ligesom jeg synes godt om alle andre. Jamen, jeg har ikke nogen fordomme mod homoseksuelle. Only know you've been high when you're feeling low.